Og når jeg gør det, så zoomer jeg. Jeg kan zoome min svær. Jeg zoomer sig på. Hvad laver du? Jeg hader det. Hvad laver din hund? Den kan høre en. Min hund kan mærke en. Dog, spring ud. Jeg blev også ramt. Din hund døde ikke. Din hund dræbte 2. Den kommer ind igen. Din hund står stille. Nej, den kommer igen. Den kommer nu. Bagved dig. Bagved dig. Lige der. Den kommer nu. Nu. Oj. Du bare runner. Og lige... Fordi din hund skal flytte dig. Flyt dig. Kom her, Rudi. Tak. Og jeg var sæt på at lave headshot. Low armor. På sidste... Jeg fik Manic. Det gjorde jeg også. På sidste skud. Nej. Det var mig, der fik killet, ikke? Fordi på sidste skud, jeg havde et skud tilbage til den her, ikke? Og det var, da jeg killede ham der. Manic. Okay, er du klar, hvis vi tager Manic 3? Ja, vi bliver nødt til at kaste den udenfor, jo. Nej. Jeg kan ikke komme ud af det her vindue. Jeg har kastet lige. Jeg vil bare kaste den. Nej, ikke. Så skulle vi jo gøre det der. Pas på, pas på. Okay. Det var til siden. Og hvad så? Og så tryk skyd, jo. Og skyd. Pas på. Jeg er medic. Jeg skal nok passe på dig. Hvad er det, pas på? Du må ikke få den i hovedet. Og til den at holde firkanten. Sådan der allerede inde. Nu er vi medics. Og vi er også stalk på det totale. Wow, jeg fik ikke kendet. Ja, det hedder Skal jeg sådan. dræbe den der, eller hvad? Hvordan vil jeg dræbe den? Hvor du løber bare over dig for den. Men jeg... Så jeg fik den. Vil du med og løbe nu? Jeg er ude at løbe. Jeg løber lige bagved dig. Kom til efterfølge, jeg følger efter dig. Der var en bagved dig, jeg killede ham. Herhenne. Jeg lige. Der. Hvor er du? En dog. Jeg kommer. Hej, jeg er her. Vi to, vi render bare sådan rundt om Manic. Ja. Hvor er min hund? Der. Jeg har også hund. Jeg har også hund. Har du en hund til brug også? Nej, Der er jeg. men det får jeg snart. Jeg fik Kramer. Manic. Vent. Det er ikke dårligt, man får ikke point, når man killer, når man er det. Ja, det er så irriterende. Så vil man sådan set have uendelig. Ha. Fik ham. Jeg løber bare rundt. Jeg kigger lige på kortet, om man kan komme herind. Der er nogen heroppe bag. Jeg kan se på kortet, jeg ved ikke hvorfor. Det kan man hver gang, de skyder, så kan man se. De skyder kraftigt. Bare løb op til. Du dør nu. Du kan ikke heal. Så du dør lige om lidt. Se, jeg har overhovedet ikke mistet noget liv. Du kan ikke heal. Du bliver ved med at have det der hele tiden. Jeg reddede lige dit liv for ikke at blive dræbt. Jeg fik double kill. Vent lige, jeg kommer over til dig, så jeg kan beskytte dig lidt. Bare bliv med. Og hvor er du nu hen? Inde i huset. Nå. Jeg er her. Jeg er her. Kan du skyde mig?
Nej, jeg kan ikke skyde. Okay, eller... Jeg redder dig. Skyd. Jeg er godt. Døde du? Hvorfor gav du ikke? Jeg ved ikke, at han er ikke. Okay. Jeg kommer igen lige om lidt. Jeg løber bare efter din hund, så ved jeg, hvor du er. Og jeg kan løbe hurtigere end din hund. Hej. Og man kigger på dig. Kom, lad os gå op på skibet. Du er ved at kunne det her map udenad. Er du ikke? Jeg ved ikke. Er det ikke sjovt, at der er flere bots med egentlig også? Hvad så? Okay. Hvad er I? Ja. Hvor lang tid har vi filmet? 26. Ja, så vi Nå, folkens, vi skal til at slutte. Så, ja, vi ses. vi ses. Der kommer flere afsnit. Subscribe. Husk at subscribe. Eller like. Og sig det der med bum. Og ja, og den der bog der. Du må gerne lige skrive en link, Nå, hvis I hvad ved er det? det. Du har jo ikke haft den her episode. Det var ikke en anden. Ja. Lige meget. Vi ses. B-bombe. Men vi ses. Subscribe, like. Hej.